hovedårsagen var selvfølgelig, at der var en bil, der ikke holdt tilbage. Og det kan man sige, så det var mig, der havde ret. Men det hjælper sgu ikke meget, når det er dig, der ligger under bilen som det bløde bilist. Så det, jeg har spurgt mig selv om, det var, hvordan kunne det være, at der pludselig stod en bil lige foran mig? Fordi jeg havde set den, og jeg har konstateret, eller jeg har konkluderet, at jeg må have været uopmærksom et øjeblik. Måske set mig til siden. Men det øjeblik har så gjort, at da bilisten mod sin ret kører frem, så ser jeg det ikke. Og jeg ser det først, når da bilen står lige foran mig, og jeg ikke kan nå at gøre en skid. Og det eneste, jeg når at tænke, at det her går galt. Jeg når ikke engang at bremse, så jeg drøner lige ind i siden af bilen. Og det næste, jeg faktisk opfatter, det er, at jeg mærker dog et slag. Og det er så får jeg at vide bagefter, fordi jeg smelter fløjt lige hen over bilen og lander lige på hovedet på asfalten. Jeg har heldigvis cykelhjelm på. Den er godt trykket bagefter, og cyklen er helt krøllet sammen. Men der sker så det, at jeg jo er bevidsthed hele tiden, så jeg rejser mig op, og jeg registrerer, at der står en kvinde og græder, og nærmest rusker mig og siger, er du okay? Og det var så bilisten, der har stoppet bilen selvfølgelig, og helt chokeret. Jeg tror ikke, der er sket noget, siger jeg. Og det er selvfølgelig meget lettet over. Jeg har faktisk aldrig før kørt galt, og jeg cykler meget, så jeg var sådan ret chokeret selv, og givetvis masser af adrenalin, der kører i kroppen. Og det ender så med, at jeg ringer til min kone og siger, om ikke hun vil komme og hente mig. Så vi kommer ud på hospitalet, og jeg bliver lagt på en båre med det samme faktisk. Jeg bliver scannet og får at vide til min overraskelse, at der er 3 brud i nakken. Og så derfra så kører den faktisk med nakkekrav i 12 uger osv. Men er heldigvis kommet godt over den nu. Jeg blev mere opmærksom på ikke bare at holde på min ret. Det vil sige, når jeg kører ind i et kryds i dag, så tager jeg lidt fart af. Oftest. Jeg tænker mig mere om, når jeg cykler. Jeg er blevet mere opmærksom på, at udtrykket blød bilist, det gælder sgu også mig. Og der er ikke nogen, der er udødelig. Så jeg ser mig bedre for at holde øjnene mere på vejen.